Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Skal vi i gang med stresskisten? Har du styr på de her famøse regler? Nej, jeg har faktisk slet ikke styr på dem. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige kunne forklare dem måske. Ah, skidt. Nå, ja. Det starter med, at du har de 20 bolde herude. Ja. Så er der to mål. Det store selvfølgelig, og det lille, der står i midten. Du får et point ved at skrue den ind i store mål. Okay. To point for at ramme det lille mål. Okay. Og så har jeg 10 spørgsmål til dig. Relation til Nordsjælland og Sønderjysk selvfølgelig, fordi vi møder dem i morgen. Okay, det er der. Ja, det får du så et point for per rigtigt svar. Så du kan få en masse point, og lad os se, hvor godt det kommer til at gå. Bokseren er klar. Jeg virker klar. Ja, fint. Hvad synes du? Virker klar, ja, du virker okay klar. Jeg har stoppet her. Du har et minut til det hele. Okay. Det glemte jeg lige at sige. Uden overtid, et minut uden overtid. Der er ikke noget, ligesom hvis du lige går hen til dommeren og lige siger, nej, der er ikke noget. Der er ikke noget? Nej. Okay. Et minut sharp, og jeg stopper den der, og så får du et flere. Hebo, er vi klar? Ja, tip-top klar. Tip-top. Vi starter på 1, 2, 3, go. Hvad endte den seneste hjemmekamp mod Sønderjyske? 4-0. Rigtigt. Toss. Hvilket nummer har Suhaib fået? 27. Rigtigt. Hvad endte Sønderjyske i sidste sæson i Superligaen? De blev Tiden går. Række nummer 8. Forkert. Nej. Hvilke to FCN-spillere scorede to gange mod Sønderjyske i foråret? Du lavede godt mål, Olli. Hvad er svaret? Det var Ingemarsen. Forkert. Hvilken spiller fik rødt kort mod Sønderjyske på udebane? Andreas Marksøg. Rigtigt. Nævn to spillere, eller nævn to af de fire spillere, der afgjorde firkæden mod Sønderjyske i Haderslev i foråret. To af de spillere? Ja. Marksøg er for skade. Rigtigt. Hvad blev den samlede score i de to kampe mod Sønderjyske i foråret? Det må blive 6-1. Rigtigt. Hvad hedder Sønderjyskes nye danske angriber? Thomas Dalgaard. Rigtigt. Hvilken FCN-spiller spillede højre bak hjemme mod Sønderjyske i foråret? Højre bak. Færdig. Færdig. Ej, solidt sparket ind, mand. Til sidst, den tæller ikke desværre. Åh, oh, det kom. Ja. Det kom. Jeg ligger den i øjeblikket. Ja, lad os se. Vi ser det på replayen. Vi ser på replayen, om du når det. Okay. Færdig. Jeg er også helt god til billedkunst i folkeskolen. Jeg kan godt se her, hvordan jeg lige altid lige vandret. Nå, hvad er det, stress-quizzen? Mathias Hebo. Tak. Det skal jo lige med point på. Ja. Var det 45? Ja. Skal lige... Det var et langt nital. Stærkt. 9 point. Og det er et langt nital, men... Ja, det er flot.